Nummerplader på siden. Ja. Fedt nok. Mod Helsing. Ja, for det er jo ikke væk, så det er jo det. Nej, det er okay. Det skal ikke. Hvor skal den vej? Og så skal det ned halvanden år, så skal vi gå. Ja. Fuldstændig, ja. Men Magnus holdt lige stille og kiggede ud. Det er for høje stiger. Ja, 300 tons. De kan ikke holde den til. Det er rigtig høj stige, den der faktisk står bag der. Jamen, den ene der er dernede for højt. Den ene er op. Ja, nu skal vi gå og så op. Og så okay. Hænger selv klokken og ikke, men så findes som alle har. Ja, og nedad. Den side bremser rigtig meget. Det er ingeniørskab. Det er elnetværk, vi skal stå der. Det er gammelt, det er gerne nede på over. Og den er bygget ned til Kiev. Så den er blevet transporteret hele vejen på Kiev. Ja, sejler op til Kiev. Ja, så det er derfra, hvor det er færgen, de har. Jeg skulle købe selv og vente, så bliver det. Hvis vi er heldige, så kan vi nå nye veje og komme derud ind. Skal vi det? Nej, det er meget flot. Hvad? Gider vi det? Det var 9-7.